Himmel og jord hedder det her billede. Himmel og jord. Når jeg arbejder med at lave billeder, så er der en række elementer, som jeg altid har i spil. Og det er blandt andet himlen og jorden. Det er også lys og mørke, kolde og varme farver, som er nogle af de billedkræfter, som jeg arbejder med på forskellige lederkanter. Himmel og jord er både den fysiske jord for neden og den fysiske himmel, men også den spirituelle, den erkendelsesmæssige himmel og jord. Altså det at leve et fysisk liv med alt, hvad materien indebærer. Og det at have et spirituelt liv, en bevidsthedsudvidende tilværelse. Når man arbejder som kunstner, så er den skabelsesproces, man er inde i, det at træde ind i skabelsen, er at egentlig træde ud af den normale dagsbevidsthed og overlade sit arbejde til en anden form for bevidsthed, en mere ordløs, her og nu nærværende oplevelse, hvor man overlader processen til sig selv, hvor der godt nok kan være nogle meninger og holdninger og iagttagelser i spil, men der er altid et element af noget andet, noget som er hinsides ord. Og det er det her billede, sådan et eksponent for himlen og jorden. Årsagen til, at jeg har fået den titel, er, at jeg synes, den åbnende himmel fyldte meget i billedet og kunne få lov til at danne titel på det. Det, at der bliver åbnet op til den spirituelle himmel, det er at være åben, det er at åbne sin bevidsthed og sin opmærksomhed til noget andet og noget mere. Det er at ture andre oplevelser komme ind, stille sine meninger på standby og lade sig overraske, lade sig overrumple. I den fysiske jord, i det fysiske liv, der er der ofte en tendens til, at man kan leve sit liv meget på meninger og holdninger og tanker. Og det betyder, at man begrænser sin verden til, hvad der er kommet ind. Hvad jeg ved i forvejen, hvad jeg har lært. Det har alt sammen noget at gøre med fortid. I sagens natur. Hvis jeg udelukkende oplever ud fra, hvad jeg mener og hvad jeg synes, uanset hvad jeg udsættes for, så har jeg en mening om det, så har jeg en holdning til det, så vil det være min fortid, der altid kommer i spil i forhold til det, jeg oplever. Det vil altid være begrænsende, det vil altid være utilstrækkeligt, fordi den situation, man står i, er altid ny og sig selv. Så det, at man kan stille sine meninger, tanker og holdninger på standby, lad være med at beskæftige sig med fortiden, og for den sags skyld også med fremtiden. Og i stedet for at være nærværende her og nu, og iagttage og mærke efter og finde ud af, hvad situationen rummer. Det er nogle af de elementer, som himmel og jord repræsenterer for mig. Der er selvfølgelig også alle forskellige retninger omkring et fysisk liv og et himmelsk liv, som religioner og erkendelsestraditioner og livsfilosofier handler om. Det er nogle ting, jeg jævnligt beskæftiger mig med. Jeg er meget inspireret af østlig filosofi og af kristen mystik og mysterietraditioner i det hele taget. Og det er også nogle af de ting, der er i spil her. Det er at åbne op. Det er at tillade noget andet at træde ind. Det er at lade sig overraske.